Ja, kære venner, hvordan gik det? Super, vi bestod. Vi bestod? Jamen, har I været tilfreds med elevforløbet? Nej, men altså, vi kunne ikke få en bedre lærer end dig, så nej, vi havde forventet. Tak for venlighed. Ja, tak for venlighed. Jeg bestod. Super. Ja, det var godt. Vi siger tak.